Chat. Skal vi forklare, hvad det går ud på med den giveaway her? Jeg giver blandt andet den her mus ud. Men jeg giver kun den her mus ud. Jeg giver også det her keyboard ud. Det her headset her. Og sådan en Big Mother Trucker musemod her. Man skal nok sige reklame. Hvis I gerne vil købe noget af det gear her, så kan I få 12% rabat på det hele. Ved at bruge rabatkode Jackstyle inde på stilsøs.com. Puk. Men, ja. Vi skal til det. Jeg skal forklare lidt, fordi at SteelSeries, de har her i februar måned lanceret en større kampagne, som jeg kan lige prøve at vise jer en gang. Den har de inde på deres hjemmeside her. De har lanceret en større kampagne, hvor de så gerne vil give noget af alt det her gear ud her i forbindelse med det. Så det er nice. Så det gennemgår vi lige, og så ser vi lidt, hvad det handler om. Fordi at SteelSeries, hvis I ikke ved, hvad det er, så er det, de har faktisk 20 års jubilæum. Jeg har lige fucking de der mavebøjninger, de tog lige pusen for mig. Jeg er dårlig formand. Jeg skal begynde at træne igen snart. Men SteelSeries, det er et brand, som laver gaming-tastaturer, mus, headset, musemotter, whatever. Især deres musemotter har været rigtig populære. Men hvad hedder det? Så SteelSeries, de har lavet den her 20-års jubilæumskampagne her. Og der går de lidt igennem sådan nogle... De skruer lidt tiden tilbage, og så viser, hvad de har lavet igennem tiden. Og der er noget med deres musemot. Der er noget med deres mus, headsets og keyboard, sådan noget der. Men er det den her video her, man kan se? Det er det, ja. We make gaming gear so you can be anything you want, except one thing. Ordinary. So why pick on someone your own size? Fight the biggest bad guy you can find. Har du sådan noget mere? Hog? Kontrol. Why score a regular goal? Do something that makes your opponent lose their mind. Jeg bruger mus og keyboard til at spille FIFA med, det 100. Build a boring little house. Create something nobody's seen before. Minecraft puggers. Now that's beautiful. Yes, these controls are spinning, man. True. Your ammo on this guy. He's so good at games, he just nades himself to death. Nice. Fucking Jimmy, man. Smed bare nade på sig selv, man. Booked. And why settle for just one trophy? Send us a DM when you win 10. That's the mentality we love at SteelSeries. And that's why we make the gaming gear you need to destroy ordinary. So get in game and go for glory. Master of Wars on True. Have another best, Kasper. Så det er ret pokkers. Og nu vil jeg sige, SteelSeries har faktisk lige eksisteret sådan et par år mere end jeg har eksisteret nærmest. Ja, var det 1999, de startede, eller hvad? Nå, det var fordi, at de startede i 1999, skal det godt være, men de har lavet deres første musemod i 2001. Men hvad hedder det? Og der er sådan alle mulige, we're the original esports brand design in Denmark. Det er dansk, guys. Det er puck. Since 2001. First to collaborate with esports players, first to sponsor an esport event. Så SteelSeries, det er de helt gæve gutter i gamet. Og i forbindelse med den kampagne her, guys, som de har lavet her, hvor de fejrer deres 20-års jubilæum, så har jeg fået lov til at give en masse gear ud. Og nu tager vi lige en gang igen, ikke? Nu skal vi lige have det en gang igen. Headset, keyboard, mus, musemotte. Jeg kommer igennem hele februar måned til at give alt det her ud. Så i dag, der giver vi den her mus ud. Og så næste gang kan det være, at vi giver musemotten ud. Og det kan blive hver søndag i den her måned her. Så i dag giver vi den her ud. Det er søndag i dag. Vi giver den her ud på næste søndag. Giver vi musemotten ud. Søndagen efter det, der giver vi det her Apex Pro keyboard ud. Det går nok ikke det samme tastatur som jeg har. Det er uden de her knapper i siden, men de har fuldstændig udsolgt det der, fordi folk de er helt vilde med det. Og så giver vi det her ud til sidst. Og bare der alene, der er for cirka 6.000 kroners gear. Og ikke nok med det, så for at slutte det hele af, så har man også mulighed for at vinde. Man kan sige, det er noget, man har mulighed for at vinde. Og hen over de næste par søndage, adventsgaver. Det er lige før, det er lidt mini adventskalender i februar måned. Men ja, udover at man kan vinde alt det der i sådan en mini-adventskalender, vi laver i februar måned, så har man også mulighed for at vinde det hele. Fordi gennem hele februar måned har man mulighed for at deltage i den her giveaway her. Der er et link her til giveawayen, men der har alle mulighed for at deltage. Og det eneste, man skal gøre, det er, at man skal følge mig på Twitch, man skal følge min Instagram, og man skal hoppe ind på YouTube og subscribe. Og så skal man gå ind på den her side her også. Og det er så, hvor man kan læse lidt mere om hele den her For Story eller For Glory-kampagne her, som SteelSeries, de har kørende. Så
Det kan jeg også lige forlænge til her engang. Så det er ret nice. Men det er, igen, jeg har samarbejdet med Stilsøs, og det er fucking cool, og jeg kan få lov til at give alt det her ud. Og samlet, hvis man tager alt det her samlet her inden for deres hjemmeside af, så er der for 12.000 kroner. Hvilket er pretty fucking insane. Så man har mulighed for at vinde et 6.000 kroners gaming setup her. Og det er faktisk identisk med det, jeg bruger stort set. Det er samme musemod, samme mus. Keyboardet er godt nok, for det er en større model, det der. Så det er med numpad. Og så Artis Pro Wireless. Jeg har ikke wireless version, men det er på grund af, at jeg har det her lydkort her. Og så kan jeg ikke bruge det. Det er fordi, det er digital headset, og jeg skal bruge en analog lyd. Og det her, det er analog lige nu. Men hvis man har det wireless version, den er rigtig fucking nice. Jeg ønsker, at jeg selv kunne bruge den, men det kan jeg ikke, fordi jeg godt vil have det her lydsetup, som jeg har det nu. Ellers kan jeg ikke høre mig selv i mikrofon, eller høre mig selv i headset og sådan noget der. Jeg kan godt lide at kunne høre mig selv, fordi at, det kommer også, når man laver radio og sådan noget der. Så det er fucking lækkert. Hvordan kan mus headset og musemod koste? Det er også med til tastatur. Så har jeg købt det der keyboard til fuld pris, men man kan bruge med noget backcode. Man kan bruge med noget backcode, hvis det er. Man kan ikke finde GeoN inde på SteelSeries. Den er heller ikke inde på SteelSeries. GeoN er på det her link her. Det er gleam.io-link. Så er du størrelse med den musemod. Jeg har samme musemod. Altså, I kan se, den går helt herud til. Den fylder hele mit skrivebord, stort set. Det synes jeg godt, mand. 6 entries is get it, præcis. Så giv den gas, guys. Vinderen vil blive trukket. Man har hele februar måned til at deltage, og så finder vi nok vinderen sådan noget mandag tirsdag eller sådan noget, der annoncerer vinderen, eller så bliver den annonceret herinde på, jeg ved ikke lige, hvordan det fungerer. Men i hvert fald, deltag, og sørg nu for at få brugt en e-mailadresse, man kan kontakte jer på, for det vil være sygt ærgerligt, hvis nogen af jer vandt, og så kan man ikke kontakte jer. Hvor mange er der deltager allerede? Det er så entries, og det er jo nok, der er nok et par 100-200 mennesker, der er deltaget. Så er rigeligt med entries. Det var ret akavet, hvis jeg vandt, men hop ind og deltage i den. Det er fucking nice. Og hvis man godt kunne tænke sig noget, det giver her, og man godt kunne tænke sig at spare nogle penge, så kan man gå ind på steelseries.com, og man kan bruge min rabatkode jackstyle. Og så får man altså 12% rabat på alt, hvad der er giver. Hvilket er fucking lækkert. Især noget, jeg kan anbefale, det er musen her, fordi den er jeg faktisk ret fucking glad for. Og den koster kun 800 kroner, og man får 100 kroner rabat, hvis man bruger min rabatkode. Og så er det 700 kroner for en virkelig lækker wireless mus. Jeg har hørt rygter om, jeg får lidt insight-viden fra SteelSeries, ikke også? Jeg har hørt rygter om, der snart kommer nogle nye ting rundt om hjørnet. Og dem får jeg muligvis lov til at prøve som en af de første. Og så kan jeg være en af de første, der giver et mini-review på det. Så det glæder jeg mig til. Men ja, SteelSeries, det er nogle fucking konger. Det er et dansk mærke. Man skal kende SteelSeries, hvis man er lidt. Nu er jeg jo selv 19 år, ikke også? Så hvis man er oppe i den alder, så skal man vide, hvad SteelSeries er. Personligt selv, så mit første. Jeg tror faktisk, hvis man går ind tilbage på min Instagram-profil her engang. Nogle af mine første SteelSeries ting, det var de der QCK musemotter, fordi det er jo bare en QCK. De er legendary. Wait, er SteelSeries dansk? SteelSeries, det er dansk. Det er blevet grundlagt i Danmark for 20 år tilbage. Jeg regner med, at vi kører GeoN kl. 18 hver søndag i februar måned. Om det bliver præcis der, eller om det bliver om søndagen. Det kan være, at jeg er nødt til at lave noget andet om søndagen end at streame. Eller et eller andet. Så vil vi selvfølgelig udskyde det stedet efter. Eller sådan noget der. Men umiddelbart, så søndag kl. 18. Jeg skal lige se, om jeg kan finde det en gang. Jeg skal lige finde mit helt gamle setup her. Så lige kan finde et helt gammelt billede af mit setup. Jeg prøver at se her. Der har vi den helt gamle SteelSeries musemod der. Så det er fucking banger.